Så i dag skal vi skabe noget klarhed og noget forståelse. I kommer til at forstå, hvor ESG er forretningskritisk for din virksomhed, og hvordan du omsætter ESG til vækst og bundlinje og finansiering. Hvilken rolle spiller e-nettet i det her, og hvorfor banker nu kræver ESG-data i deres kredit- og risikostyring. Jamen, så vil jeg simpelthen starte med at give ordet til Jesper. Tak, Manja. Man kan sige, som Manja siger, og som vi talte lidt om i starten, så er forvirringen jo både stor, men den er også reel og forståelig. Der er mange ting oppe i luften på lige præcis det her område. Da vi startede Valify i sin tid, der var ESG en bevægelse om at flytte kapital i retning af bæredygtig omstilling og konkurrencekraft. Og dengang satte vi os for at bygge en ESG-platform og en finansiel infrastruktur, der datadrevet og digitalt kunne omsætte de her data, som alle taler om i dag, til at skabe bedre beslutninger og forretningsværdi i virksomheder og deres værdikæder, hvor banken jo er helt central. Og Valify-navnet står netop for en sammentrækning af validated qualified, altså det at validere og kvalificere data, så de kan bruges og skabe værdi i virksomhederne og i hele værdikæden. Det er sådan set det, der er hele kongstanken i Valify. Som virksomhedsleder dengang, uanset om det var i egne virksomheder her, eller om det var i jer, der sidder derude, så var det meningsfyldt. Men hen ad vejen så voksede der jo et bjerg af regler og dokumentationskrav og en masse velmenende anbefalinger, og det hele det blev tungt og for mange næsten uforståeligt, og det gælder jo både for bankerne og det gælder for ikke mindst virksomhederne. Men som Anja siger, så sker der noget helt nyt nu, som kommer til at ændre fuldstændig måden og betydningen af ESG. Det, som der sker, og det, som vi hos Valify siger, at nu er vi tilbage på sporet igen, det er, at der i sidste uge blev det meget konkret omkring, hvad er det egentlig nu ESG har for en rolle i vores virksomheder. Folketinget stemte ja til en ny lovgivning, den såkaldte L 193. Dorte kan fortælle lidt senere omkring detaljerne omkring det, men essensen i det er, at ESG ikke længere er en rapporteringsøvelse, men bliver en integreret del af forretningen og finansieringen. Og det er det, der gør en kæmpe stor forskel. Og det er også præcis det, som jeg nævnte lidt før, at vi i Valify byggede en platform til. Altså, hvordan kan samarbejder tæt sammen med virksomheder, sammen med brancheforeninger, den finansielle sektor, hvordan kan vi skabe reel værdi gennem ESG, så det i sidste ende bliver til noget, som driver en vækst eller en konkurrencekraftagenda. Vi skrev jo i starten af året faktisk et lille white paper omkring lige præcis det her tema her, og hvis der er nogen af jer, der har lyst til at få det, så skriv white paper ud i chatten, så kan I, der står et lidt dybere omkring de driver, der ligger på det område. Det, der i bund og grund sker nu, og som vi alle sammen skal forstå, det er, at ESG bliver den her forretningsmotor. Man kan sige det, at i mange år har vi forsøgt sådan at presse ESG ind i den eksisterende forretning, men det virker først, når vi vender det om, altså når forretningen formes med ESG som et fundament. Og så er det at mulighederne opstår for både innovation og finansiering og vækst. Og det er præcis det, der sker nu, og det er præcis det, som Valify handler om. Og på den ene side her, omkring virksomheder, kan I se, at der står 7 forskellige forretningsgevinster, og det er dem, vi arbejder med i alt, hvad vi overhovedet gør, og bygger og udvikler på Valify. Og det vil sige, at det er det, hvor vi hver dag oplever virksomheder få nye kunder, skabe nye besparelser, lave nye services, produkter osv., som jo er det, der i virkeligheden er kernen. Og hvis I vil se mere til det, så deler vi løbende alle de her gode historier på bloggen og på LinkedIn, og Manja kommer også lidt ind på det senere. Men grundlæggende for virksomheder betyder det, at konkurrencekraft er nøglen, og det er adgang til fremadrettet finansiering. Og for banker på den anden side betyder det en bedre risikostyring, mere præcis kreditvurderinger
og nye vækstmuligheder, fordi den omstilling, som ESG jo, eller man kan sige indlejet i ESG, eller de forbedringsmuligheder, skal jo finansieres. Og det er den dialog, som Valify netop er bygget til at fremme. Hvordan understøtter vi egentlig ESG i finansiering af omstilling og vækst? Det var det, jeg lige vil prøve at sætte scenen for, inden Daniel kommer videre og kan fortælle lidt om tingene for et bankperspektiv og det samarbejde, vi har lavet med e-nettet, som netop gør samarbejde mellem banker meget, meget, meget nemmere og mere effektivt for virksomhederne. Tak. Jamen tak Jesper. Jeg har lidt spørgsmål til dig. Jo. Nogle vil måske være lidt skeptiske og stadigvæk tænke, kommer det her til at ske? Ja, og det kan jeg godt forstå. Der er blevet sagt mangt og meget igennem tiden omkring det her område her. Men det, der jo er det interessante nu, det er, at virksomheder og banker trækker i samme retning. Lige pludselig så bliver forretning og finansiering en integreret del af et, du kan kalde det interessefællesskab. Så lige pludselig bliver ESG drevet forretningsværdi. Så det er ikke længere compliance, som modvilligt, kan man sige, trækkes ned over hovedet på folk, men det er forretning, som er en mulighed, hvor begge parter vinder basalt set. Og det er derfor, at det bliver et kæmpe skifte i forhold til hele ESG-agendaen. Og det betyder jo ikke, at der på en lang række områder omkring compliance, de er bare gået væk. De er der stadigvæk, de er heldigvis bare forenklet, men drivmotoren er nu inde i kernen af forretning og finansiering, og det kommer til at gøre en forskel.